Hej, og velkommen til Java-serien, 14. del hos nemprogrammering.dk, instansvariabler og metoder. Vi skal i den her video snakke om instansvariabler og metoder. I den foregående video, der snakkede vi om objekter. Vi havde en introducerende snak til, hvordan objekter de var defineret, hvordan man skulle tænke på dem, og vi skal nu i den her video udbygge det, vi ved om objekter. Vi skal finde en måde at arbejde med de her objekter på, og en måde, hvor de rent faktisk kan repræsentere den data, som de skal indeholde. En af emnerne inden for objektorienteret programmering, og en af de vigtige egenskaber ved et objekt, det er instansvariabler. Instansvariabler, de er attributter, som der er specifikke for det her objekt. Hvis vi husker tilbage i den sidste video, så var et objekt jo noget med en virkelig ting. Den kunne realisere en eller anden virkelig ting, for eksempel en bog. Hvis du tager en bog og kigger på den, så kan du jo se, jamen hvad har en bog? Hvad for nogle ting er der specielt ved en bog? Jamen sidetal, det er jo en af de ting, der er specielt ved en bog. En bog, den har jo et sidetal. Okay, så ved du, det her, det kunne altså være en instansvariabel eller en attribut til vores klasse, der hedder bog. Vores instansvariabler, de placeres mellem de her curly brackets, som vi har her, der fremkommer lige efter vores klassenavn. Vores klassenavn, den starter med public class, og så vores klassenavn. Public, det snakker vi lidt om i nogle fremtidige videoer. Class, det siger bare, at det her det er en klasse, og bog, det er navnet på den her klasse. Så kan vi så her skrive instansvariabler. Vi starter med typen, og så hvad for et navn, den her instansvariabel skal have. Vi har her sagt, at vi laver en instansvariabel, der hedder sidetal, og det er typen int, for man kan jo ikke have 4,5 side i en bog. Og så slutter vi af med semikolon. Vi kan som instansvariabler have alle basiske datatyper, altså vi kunne have en double eller en boolean, og vi kan have så mange, vi har lyst til. De kommer bare på en hver deres linje, og alle sammen afsluttes med semikolon. Sådan her ser vores bogobjekt nu ud. Hvis vi kigger på vores objekt som den her runde kugle, så har vi herinde i det mørkeblå, det er det, vi kalder vores datakerne. Det herinde, det er kernen af vores objekt. Det er alle de her instansvariabler, alle de her attributter, den her data, som vores objekt skal holde styr på, som der er specielt ved det her objekt. Vi har nu her, før, hvor vi skrev ind sidetal, så har vi altså sat en attribut ind i datakernen. Vi har altså lavet en instansvariabel, der hedder sidetal. Vi kan tilføje en ekstra instansvariabel, og så vil vores objekt se sådan her ud. Der har vi tilføjet en float, der er en pris. Husk, float, det er dobbelt. Java, float, det fylder bare mindre, men man vil som regel bruge dobbelt. Men vi kan tilføje alle de instansvariabler, vi vil, ind i sådan et objekt her, og de vil alle sammen blive placeret her inde i det mørkeblå, altså helt inde i kernen af et objekt. Metoder. Vi har nu fundet en måde, vi kan lave et objekt på, og vi kan give den nogle data. Men hvordan kommunikere med det her objekt? Fordi hvis vi går tilbage her og kigger, så kan vi jo se, at vores datakern her, den er omgivet af det her blå område. Det er ligesom sådan en beskyttende skal. Altså, vi kan ikke bare række ind og så tage den her data, der er herinde i datakernen. Den er beskyttet af det blå her. Så vi skal altså have en måde, hvor vi kan snakke med vores objekt på. Og det gør vi ved hjælp af metoder. Metoder, de laves samme sted som vores instansvariabler. Og når jeg skriver her implementeres i .m-filen, det er fordi, at nu når vi snakker Java, så er der kun én fil. Men du kan godt komme ud for, at der er to filer. Nogle gange så er der noget, der hedder en .h-fil og en .m-fil. .m-fil, det er det, vi kalder for en implementationsfil. I Java, der er både .m og .h samlet i én klasse. Det vil sige, din samlede klasse er så bare din .m-fil. Så det er ikke noget, der betyder noget her. Men det kan godt være en hjælp for dig at vide i fremtidige videoer, fordi, eller i fremtidige programmeringssprog, du har tænkt dig at lære, fordi implementationsfiler, de er som regel dem, der indeholder dine metoder. Det er der, du har al din implementation, altså din funktionalitet. Og metoder, de er netop funktionalitet. Igen, det er irrelevant for Java, men det kan hjælpe dig i fremtidige videoer, og igen så er det også en ting, der kan hjælpe dig med at huske på, at metoder, det er altså funktionalitet. Instansvariabler, det er bare data.
Metoder er implementation. Så det er en meget vigtig ting at huske på, fordi metoder, det er nemlig den her måde, vi skal arbejde med vores objekter på. Vi har her et eksempel. Vi har en metode, eller en funktion, som vi også kunne kalde den. Vi starter med en returtype void for ingenting. Så har vi navnet på vores funktion, en parameter, der hedder tal. Og vi kan se, at det her det er fuldstændig ligesom sådan en funktionshoved, vi har lært tidligere. Og der er igen curly brackets, der ligesom omfanger den her kode, som vores funktion eller metode skal udføre. Det den her gør, det er, at den skriver sidetal i lige med tal. Tal, det er jo vores parameter. Og sidetal, det er vores instansvariabel. Så den sætter simpelthen dens instansvariabel til parameterens værdi. Det er det, som den her metode gør. Så nu har vi altså lavet det, der hedder en set-metode. Vi kan altså sætte vores instansvariabel til en værdi. Det hernede, det er en metode, der returnerer en int. Den hedder getSideTal. Den tager ingen parameter. Og hvad må den gøre? Den siger bare return og sidetal. Og sidetal, det er jo så selvfølgelig instansvariablen. Det vil sige, at dine metoder, de kan altså arbejde med dine instansvariabler. Husk, at dine metoder, ligesom instansvariabler, skal placeres inden for de her curly brackets i din klasse. Lige hurtigt med vores metodesyntaks. Altså, vi har den første, som er vores returtype, den næste, som er vores navn, og den sidste, som er vores parameter. Vi kan have flere parameter, alle sammen adskilt med et komma. Fuldstændig som vi kender det fra, da vi lærte om funktioner. Metodes implementationer. Vi starter altid med metodehovedet, ligesom en funktion. Vores implementation skal, ligesom vores funktioner, være imellem de her brackets. Den første, vi havde her, vores setSideTal, det var jo den her, som der sat vores instansvariabel til værdien i den her parameter. Og analogt til den har vi en getSideTal, der kan returnere den her. Så vi har altså nu et objekt, en bog, der har et sidetal, og vi kan både sætte vores sidetal til en værdi, og vi kan hente den her værdi igen. Set og get metoder er nemlig meget, meget vigtige metoder. Næsten lige meget, hvad for nogle objekter du laver, så bruger du set og get metoder. Set metoder, det er dem, der altid sætter en værdi i en instansvariabel. Og den tager altid en parameter. En standard set metode. En get metode, den gør én ting, og det er, at den returnerer værdien i en instansvariabel. Og den tager ingen parameter. Igen, meget almindelige metoder, og man vil lave dem her rigtig, rigtig tit. Sådan her ser vores objekt ud nu. Vi har altså inde i vores mørkeblå datakerne her, der har vi altså vores sidetal. Og rundt om den, der har vi altså den her setSideTal og getSideTal, de her to metoder. Nu kan vi altså snakke med vores objekt. Hvis vi ser på os, altså os der ønsker at snakke med objektet som alt det her udenom, så kan vi komme her og sige setSideTal 150. Den besked, den sender vi til vores objekt. Objektet, det kender den her funktion eller metode. Sæt sidetal, der tager en parameter. Så den siger, ja, det kender jeg godt, det er den her metode. Okay, hvad skal jeg gøre her? Jeg skal sætte sidetal til parameteren, så den sætter sidetal til 150. Bagefter så kan vi så kalde get sidetal på vores objekt, og den vil returnere 150, for det er jo den værdi, der står inde i vores objekt nu. Men ligesom næsten alle andre emner inden for programmering, så ser man altså mest ved lige at prøve det her af. Så vi vil lige prøve at lave den her bogklasse. Vi går op i File, New og Class. Vi skriver bog, trykker Finish. Vi har nu lavet vores bogklasse. Og imellem de her curly brackets, der skal vi altså både erklære vores instansvariabler og vores metoder. Vi ønsker at lave en instansvariabel. Bum, sådan gør man det. Int, sidetal. Det var den, som vi havde fra de PowerPoint slides, der var. Så den ved vi godt, at den kan vi i hvert fald godt bruge til noget, fordi en bog, den har jo et sidetal. Hvad har en bog mere? En bog, den har vel en pris. En bog, den koster vel noget. Så lad os prøve at lave den også. Dobbel pris. Nu har vi altså lavet et... Sådan der. Vi har altså lavet et bogobjekt nu, der både har en int, der er en sidetal, og dobbelt pris. Det er meget, meget fint, men
Husk nu på, at objekterne de havde jo den her mørkeblå datakern. Og vi kan altså ikke bare gå direkte ind i det her. Vi skal først igennem det lyserblå først. Det lyserblå, det var vores metoder. Så det er altså vores metoder, der er vores kommunikation til de her objekter. Så derfor så skal vi altså lave nogle metoder. De aller nemmeste, skråstreg, vigtigste metoder, det er de her set og get metoder. Det er standardmetoder, som man tit laver, fordi hvis vi laver en instansvariabel, så ønsker vi som regel, at vi både kan sætte den til en værdi, og også at vi kan hente værdien igen. Så vi vil starte med at lave setmetoder. Setmetoder, hvordan var det nu lige det var? De skulle jo sætte værdien i en eller anden instansvariabel. Så de skal i hvert fald tage en parameter. Skal de returnere noget? Nej, det skal de ikke. Så vi skriver void. Det var returtypen. Når vi laver set-metoder, så starter vi altid med set. Og så efter det, så skriver vi navnet på den instansvariabel, vi ønsker at sætte værdien på. Det er en rigtig smart måde at gøre det på, fordi det er virkelig en fin måde at dokumentere ens kode på, fordi så kan man virkelig se, hvad den her metode gør, bare ved at læse navnet. Så når vi skriver set sidetal, og den tager en int-parameter, vi kalder tal, jamen, så ved vi godt, at den her metode, den sætter altså en instansvariabel, der hedder sidetal, som er en int. Og det er jo den her op. Nu har vi lavet hovedet på vores metode, så nu sætter vi de her curly brackets på, og så kan vi tilføre vores implementation. Den er jo simpel. Vi skriver bare, at sidetal er lige med tal. Herinde, der kan man faktisk også godt skrive sidetal. Men nu kommer der jo et problem. Hvordan forholder det her sig lige? Vores instansvariabel hedder sidetal, vores parameter hedder sidetal, og vi siger, sidetal er lige med sidetal. Hvad sker der her? Sætter den så sidetal, vores instansvariabel, til at være lige med sig selv? Eller sætter vi parameteren til at være lige med sig selv? Sætter vi parameteren til at være lige med vores instansvariabel? Eller hvad gør vi lige her? Det er naturligvis ikke en måde, man kan gøre det her på. Fordi programmet kan jo ikke vide, hvad i alverden det er, vi ønsker at opnå her. Det kan den til gengæld nu. Man kan skrive this.sidetal. Når man skriver det, så er det den her, vi snakker om. Så er det altid vores instansvariabel. Når vi nemlig laver en parameter, der hedder sidetal, så inde i vores metode her, så slører vi for alt andet. Den skjuler altså den her instansvariabel. Vi kan ikke få fat i den her instansvariabel. Så når vi skriver sidetal i vores metode, og vores parameter hedder sidetal, så er det altså den, vi snakker om, selvom vores instansvariabel også hedder sidetal. Så den har altså første prioritet på navne. Derfor, når vi ønsker at lave det her assignment, så skal vi altså huske at skrive this.sidetal, for at vi specifikt snakker om vores instansvariabel. Så sådan her kan man også gøre det. Jeg plejer at gøre det netop sådan, så det vil vi gøre igen. Sæt pris. Den tager jo en dobbelt, fordi nu er det jo en dobbelt instansvariabel, vi sætter. Og vi kalder den her for pris også. Så siger vi this.pris er lige med pris. Bum, det var den sidste set-metode. Dem er der ikke mange ben i. Så laver vi en get-metode. Get-metoder, okay. Hvad var det, de gjorde? De returnerede værdien i en instansvariabel. Så de skal i hvert fald returnere noget. Og de skal returnere den værdi, som... eller den type, som den instansvariabel, de returnerer værdien fra, også har. Så hvis vi vil lave en get sidetal, så skal vi altså returnere en int, for det er sidetal jo. Analog til set-metoder, så skriver vi get, og så navnet på den parameter, altså get sidetal. Og det gør vi altid, fordi igen, det er en nem måde at læse det på. En get-metode tager jo ingen parameter, fordi det er der jo ingen grund til, den skal jo bare sige return sidetal. Vi kan lave en dobbelt pris. Sige return pris. Nu har vi faktisk lavet både set og get metoder til de her to instansvariabler. Vi har faktisk lavet et fuldt funktionelt objekt nu. Vi skal ikke lige prøve at bruge det endnu. Det kommer i de fremtidige videoer, fordi nu skal vi først lige prøve at få dem opbygget her. Lad os lige hurtigt opsummere, hvad vi har. Vi har en klasse, der hedder bog. Vores bog har to instansvariabler, to attributter, to egenskaber, som der gør det her objekt specielt, som der giver liv til det her objekt. Og det er et sidetal og en pris, en int og en dobbelt.
Vi kan jo ikke bare direkte gå ind og snakke med de her attributter. Det er noget, vores objekt holder rigtig godt fat i. Så vi skal altså lave metoder, der gør sådan, at vi kan snakke med de her instansvariabler, så vi kan snakke med vores objekt. Det er jo det her lyserblåt område. Vi kan jo kun snakke med det yderste af vores objekt. Så vi laver set-metoder, der sætter værdien i de her instansvariabler, og vi laver get-metoder, der returnerer værdien i vores instansvariabler. Set-metoder hedder altid set, og så navnet på den instansvariabel, som de sætter. De returnerer aldrig noget, og de tager én parameter. Get-metoder, get, og så navnet på den instansvariabel, de returnerer, og de siger bare return, og så instansvariablen. Og de returnerer selvfølgelig den type, som instansvariablen er. Nu har du set, at jeg har lavet et objekt, og hvad tror du så, at din øvelse den går ud på? Ja, du skal simpelthen lave et objekt. Den første, det er, at du skal lave den samme klasse, som jeg har lavet, altså bog. Du skal give den her klasse to instansvariabler, en sidetal og en dobbeltpris. Så skal du erklære fire metoder, det vil sige set- og get-metoder til begge de her instansvariabler. I .m-filen har jeg skrevet igen, det er samme fil, som du har alt i. Men du kan altså godt møde nogen, der siger .m-filen, og når de siger det, så mener de implementationsfilen. Det vil sige, de kan også godt bare finde på at sige, at du skal lave fire metoder i implementationsfilen. Når de siger det, og du snakker Java, så mener de altså bare din klassefil. Men hvis de arbejder i et andet sprog, hvor der er forskel på de her filer, jamen så tror de, at de giver mening for dig. Men det er jo ikke sikkert, at det gør det, hvis du kun kender Java. Så derfor, så skal du bare huske på, at alt, der omhandler dine klasser i Java, de er altså bare i den her ene fil her. Når de siger .m-filer, eller .h-filer, eller hvad de nu ellers kan finde på at sige af klassefiler, så bare husk på, at i Java, der har du bare det hele i én fil. Men her skal du altså i din .m-fil, og det ved du jo nu, at det er bare i din klassefil, der skal du implementere funktionaliteten af de her set- og get-metoder. Det vil sige, du skal lave fuldstændig det samme, som jeg har lavet. I den næste øvelse, der skal du lave en klasse, der hedder bil. Du skal her have tre instansvariabler, en dobbelt pris, en boolean er antik, og en int, der hedder antal gear. Du skal lave set- og get-metoder til alle de her instansvariabler, det vil sige seks metoder i alt. Og du skal selvfølgelig ikke bare erklære metoderne her, du skal altså tilføre implementationen til dem også. Nu får du altså prøvet at lave to objekter, og samlet set fem instansvariabler, som resulterer i 10 metoder. Så det kan godt begynde at blive lidt kedeligt for dig at skrive de her set- og get-metoder til sidst, fordi det er jo samme opbygning, de har. Men få dem lavet, så du kan få det ind i fingrene, og prøv hele tiden at tænke over, hvad det er, du egentlig laver. Altså når du laver en set-metode, hvorfor gør du det? Når du laver en get-metode, hvorfor gør du det? Hvad er en instansvariabel? Og hvad er et objekt? Det er stadig nyt, det her med objekter, så det er derfor, det er vigtigt hele tiden at tænke over tingene. Hele tiden at sige, okay, jeg laver det her, men hvorfor er det nu lige, jeg gør det? Kom ind i den her tankegang, den her objektorienterede tankegang, og når du har gjort det et par gange, så vil det føles helt naturligt for dig, når vi snakker objekter. Det var det for den her video. Nu begynder vi rigtig at dykke ned i at lave objekter, så vi ses i den næste video.